Glædelig jul! Glædelig jul alle sammen! Og vi kommer endnu et udsættere på juleaften. Jeg her. Håber, I har købt de sidste gaver, fordi det er lige ved at være op over nu. Vi er ved at have travlt nu. Vi er ved at have travlt nu. Det. Ja. Men vi har et spørgsmål til jer endnu en gang, endnu en dag. Og spørgsmålet i dag, det går på, at inde på sitet, der har vi jo de her fede medaljer. Har en masse achievements, hvad siger man kan samle og holde på, ikke? Men for at få dem, så skal man gøre nogle ting. Og det jeg godt kunne tænke mig at vide i dag, det er, i spillet Voodoo Friends, for at få den første medalje, hvor mange baner skal man egentlig klare i Voodoo Friends, før man får den første medalje? Jeg ved det faktisk ikke, men det må jeg lige ind og spille og finde ud af. Jeg kan sige så meget, det er i hvert fald ikke 100, det er færre end 100. Så et sted mellem 1 til 99 baner skal der så klares. Så hvis du kan svaret derude, så lige giv os det, fordi hvis du gør det, så giver vi dig en præmie. Lige præcis. Glædelig jul! Glædelig jul!